Er du integreret, Rami Susu? Det korte svar er, ja, det er jeg. Er du assimileret lige frem? Det vil jeg også sige, at jeg er. Eller jeg vil faktisk sige, ja, det er jeg. Du hedder jo Rami Susu. Det gør jeg. Min far er fra Syrien. Det er, I kommer det dejlige navn. Og så sidder du og siger, at du er assimileret. Hvordan kan det hænge sammen? Hvem er du? Rami, som jo betyder bueskytte på arabisk. Det er fordi, jeg går direkte til kernen. Det var et navn, min far synes jeg skulle have. Og min mor havde ikke lyst til, som er dansk. Jeg skulle hedde Yusuf, som var hans første valg. Og derfor fandt vi, at der var lidt mere spiseligt. Og jeg blev født i 1977. Og hvorfor jeg definerer mig selv som assimileret, det var fordi, at religion var egentlig ikke et tema i mit barndomshjælp. Det blev ikke gjort til et problem. Min far var fra Syrien. Han bad sikkert sine bønner. Jeg har ikke set dem, men det går jeg ud fra. Han gik på arbejde på B&W, købte det smørbrød, han nu engang ville have, og hvis han ikke spiste svinekød, hvilket han ikke gjorde, så købte han noget andet. Så det blev ikke tematiseret. Det blev ikke tematiseret, at der var noget særligt ved at være muslim. Og der... Du er aldrig blevet taget med i en moské? Eller... Nej, det var jo noget, han gjorde, og det var jo egentlig ikke noget, jeg skulle blande mig i. Lige så lidt som der er mange, der bor i Danmark, der er blevet taget med i en kirke. Mm. Og derfor tror jeg, det der med, at jeg er assimileret, er kommet helt naturligt. Mm. Fordi et meget godt eksempel. Da jeg var 6 år, der begyndte jeg til fodbold i Hvidovre. Min far meldte mig ind til fodbold i Hvidovre. Havde det været i dag, så var der kommet en og sagt, det kan folk fra Mellemøsten ikke finde ud af, fordi foreningslivet, det er ukendt for folk i Mellemøsten. Det kan godt være, det er, men det var ikke særlig svært for min far at tage telefonen, ringe til Hvidovre på sit gebrokne dansk og spørge, om man kan komme til træning 2 gange om ugen. Det kan man også finde ud af, når man kommer fra Mellemøsten. Så det var ikke et tema. Hvad med din mor? Hvad sagde? Altså, er hun konverteret? Gik hun med tørklæde? Nej, det gjorde hun ikke. Nej. Altså, i dag der er religion alle steder. I skolen. Det var det ikke dengang. Det var det ikke. Og det var det heller ikke i mit hjem. Der var det en privat sag. Mm. Også derhjemme. Selvfølgelig vidste vi da godt, at vores far ikke spiste svinekød. Mm. Selvfølgelig vidste vi da godt, at han tilbad en, der hed Allah. Mm. Og hvad så? Mm-hmm. Jeg spurgte ham faktisk en gang, fordi at, jeg var blevet kaldt perker inde i skolen. Der var så mange, der bliver kaldt. Nogle bliver kaldt tykke, andre bliver kaldt perker. Så kom jeg hjem og hylede op som en stukket. Mm-hmm. Skulle tage sig gris eller ko. og sagde, far, der er nogen, der har kaldt mig perker. Nå, kom over det. Du bliver nok kaldt værre ting i dit liv. Så ja, det kom bare naturligt. Men så hør, vi skal jo snakke. Integration, yeah. Og integrationsindustrien. Yeah. Men, og det er selvfølgelig derfor, jeg stiller dig så nogle direkte spørgsmål. Yeah. Fordi vi ved, at lige så snart man hedder et mellemøstligt navn, så bliver der sat enten et prædikat på dig, der hedder smut hjem til Syrien for dit vedkommende, eller hvor er det synd for Rami. Yeah. Ja. Alt Rami kan ikke gøre for noget. Ja. Det er sådan meget generaliserende, men det er ikke helt løgn. Så derfor er jeg jo selvfølgelig interesseret i, at vi laver den her podcast sammen, og jeg er også interesseret i at sige, hvordan kan det være, lige præcis du klarede skærene, du blev heller ikke involveret i noget, hvad kan jeg kalde det, ghettoislamisme, noget et eller andet andet. Boede i et specielt sted, eller hvordan var dine kammerater? Hvem søgte du for at finde ud af, hvad er det, der gør lige præcis du endte, hvor jeg aldrig nogensinde, ikke ud over dit navn, vil tænke på, at du er halv syger. Mm. Eller var det noget, du selv blev bevidst om meget tidligt? Altså, jeg tror, jeg blev bevidst på den måde, at jeg gik på skole i Avedøre Stationsby, det man kan kalde en ghetto. Ja. Og vi var meget berømte, vores klasse. Vi var i fjernsynet i et gammelt program, jeg tror, det var i 80'erne, der hed Kazoo. Og den gamle tv-vært Gunvor Bjerre skulle sidde og fortælle om, hvor interessant vores klasse var. Fordi halvdelen af klassen kom fra Tyrkiet, og den anden halvdel kom fra Danmark. Og der var jeg blevet tænkt, hvad er det her egentlig for noget? Mm. Det var, fordi vores lærere, som jeg stadig har den dybeste respekt for, de gjorde det jo sikkert en god mening, de mente, nu skulle vi altså være bevidste omkring, at der var rigtig mange fra vores klasse, der
Udover at de kom fra Tyrkiet, selvom mange af dem var født i Danmark, så var de også muslimer. Og det snakker jeg faktisk med min far om. Det der med, de spiser ikke svinekød. Nej, nej, og det skal også være halal. Og han sagde, hold nu op med det der. Altså, hvem har sagt det? Det har vores lærer. Og lige pludselig hørte jeg den der fortælling. Vores lærer fortalte os lige pludselig, sådan er det at komme fra Tyrkiet. Ja. Sådan er I. Ja. Fordi I muslimer, så er I sådan. Og der begyndte jeg sådan at tænke på det. Også det, da vi kom i fjernsynet, så blev vi lige pludselig spændende. Mm. Og det jeg faktisk oplevede, da vi begyndte at blive spændende, så begyndte man at spille lidt på det, fordi alle vil jo gerne være spændende. Så det styrkede egentlig den der identitet. Man var fra Tyrkiet, man var fra Syrien. Ej, vi kom i fjernsynet. Nej, se os. Hov, hvis der var ballade i frikvarteret, hvis der var et slagsmål, så var det typisk, hvis man var en af de tyrkiske elever, så han havde det sgu nok også hårdt derhjemme. Jeg kan huske, jeg løb ind i to palæstinensiske drenge i skolegården, og de kaldte mig så hen. De var væsentligt ældre, end jeg var. Og så sagde de, er din far ikke fra Syrien? Det siger han i hvert fald, sagde jeg så. Nå, men sig til ham, vi slår ham ihjel. Nå, men det konfronterede jeg så en lærer med, så siger han, nu skulle du høre, de her drenge, de er jo også araber, så du må forstå, at de har haft det svært. Min far også hvad er det, det hedder? Det hedder de lavere forventninger. Ja, men jeg var også, min far vel også araber. Og der begyndte jeg faktisk allerede at tænke over, og sådan, og jeg tror også, det var derfor, jeg begyndte, hvad er det her for noget pjat? Araber, hør nu her, sidst jeg tjekkede, jeg googlede det faktisk, inden jeg kom her. Den arabiske verden, sådan lige tager den lidt begrænset, består 20 lande, 21, hvis du tæller Palæstina med. Og så lige pludselig kommer der en masse betegnelser, sådan er araber. Hvis man kunne definere araber på den måde, ville der nok ikke være så meget ballade dernede. Men det blev en eller anden masse betegnelser, der begyndte jeg at tænke, hvad er det her for noget pjat? Vi havde aldrig nogensinde spekuleret over, at nogen var muslimer, før der kom nogle lærere og pædagoger. Jeg vil godt lige holde her, fordi det, du rent faktisk sidder og siger, er, at det er skolelærerne, der startede den her integrationsproblematik, vil jeg kalde det, som så senere udviklede sig til et sandt industrihelvede. Absolut. Absolut. Men hvor fik lærerne det fra? Jeg plejer lidt provokerende at sige, som jeg også har skrevet mange af mine debatindlæg, som jeg også har oplevet senere på universitetet. Altså lige så snart folk havde været på deres obligatoriske dannelsesrejse i Mellemøsten i 3 måneder, så kom de hjem, og så vidste de alt om, hvordan libanesere og syrere var. Og det var jo det samme, jeg oplevede, når jeg hørte et eller andet i skolen, når jeg kom hjem og sagde, nej far, har du hørt, sådan er syrere og libanesere. Hold da op, de lærer, de ved sandelig mere om mit folk, end jeg selv gør. Jeg bilder mig ind, at det var et eller andet, der er opstået. Man har kigget, nå, der er nogen fra Tyrkiet, der er nogen fra Syrien, der er nogen fra Palæstina. De må være sådan, og så har de måske rejst en måned, og så kommer det. Hold da op, nej, hvor er det spændende. Og så på den måde... Noget eksotisk. Ja, ikke noget eksotisk. Og så må de nok have det svært med et eller andet. Ja. Det er jo det, man har karakteriseret, altså de der holdninger fra venstrefløjen, ja. hvor man altså... Altså alt, hvad der er eksotisk, alt, hvad der er fremmed, og det skal vi passe på, og det må vi ikke, det er jo minoriteter, og så begynder det. Ja. Og det, vi jo skal ind på nu, Rami, det er jo, så starter der jo sådan en integrationsindustri. Den starter først sådan om almindelig integration, om så må sige social integration, Og når de penge bliver brugt op mange år senere, så starter man med at bruge penge, så hedder det pludselig beskæftigelse. Ja. Så det er det samme, man gør og har gjort i alle de år. Det er jo ja. Men hvad er det for noget? Altså, hvordan skal vi forholde os til det der begreb? Fordi nu er vi inde på, hvor det startede, hvem der startede det. Nogle protesterede, og andre lod stå til. Og hvad sker der så? Jamen det, jeg oplevede, der skete, det er, at man først så opstiller man en eller anden problemstilling. Så begynder man at sige, nej, jeg har nogle hellige dage. Altså, på min skole fejrede de lige pludselig børnenes dag. 4. april, tror jeg, det var. Det var Atatürks
fest til børnene, nå, som startede i 1922. Det må sgu da være afskaffet med Erdogan igen. Ja, ja, garanteret ikke. Men altså, det fejrede man på min skole, Enghøjskolen. Ikke? Altså, jeg tænkte, hvorfor i alverden skal vi stå og fejre børnenes dag? Men det er fordi, der er en masse tyrkiske elever. Nå, det kan da godt være, at der er også en masse sønderjyske elever. Skal vi så også, hvorfor fejrer vi ikke genforeningen? Mm. Så begynder der ligesom at opstå det, jeg kalder, man begynder at akademisere over de her begreber. Man begynder at akademisere over islam. Mm. Og det, jeg tror, der sker, også meget det, jeg oplevede, det var lige pludselig, muslimer spiser ikke, eller spiser halalkød. Jeg tror ikke, jeg fornærmer, jeg har faktisk spurgt, om jeg måtte sige det her. Når min far køber oksekød, så køber han den billigste fra Netto, fordi han vil gerne spare penge. Det er ikke halal. Mm. Og der er kommet rigtig mange arabere i mit barndomshjem, og jeg skal nok love at sige, de var ikke kostforagtere, når det kom til øl og snaps. Mm. Så finder jeg ud af langt senere, når arabere, de drikker ikke alkohol. Nå, okay, det vidste jeg så ikke, fordi det har de altid gjort i mit barndomshjem. Så begynder der at komme de her forskere, der begynder at sige, det er fordi i islam, så gør man ikke sådan. Jamen, det kan godt være. Det, jeg synes, der var interessant i den sammenhæng, det er, så begynder vi at gøre islam til en samlende betegnelse. Når vi snakker om kristendom, så er det sådan noget, der er indre missioner, og så er man kulturkristen. Men lige pludselig, når man er muslim, så gør man ikke det. Og der tror jeg, man bidrager til at forstærke den her islamiske, muslimske identitet hos nogle. Og det er smart for nogle andre, fordi så begynder der at opstå de her, så skal vi have nogle kulturoversættere, nogle religiøse oversættere. Det er der altså penge i. Fordi da jeg startede i KU, så synes alle folk lige pludselig, ved du hvad, du skal sgu da være integrationspolitisk ordfører. Jeg har aldrig beskæftiget mig med integration, aldrig ville røre ved det. Og var sådan lidt, hvorfor skal jeg det? Men du er fra Syrien, og lige pludselig blev jeg booket til oplæg. Hold da op, der er penge i det her. Og så begyndte jeg ligesom at møde rigtig mange mennesker med sjove navne, som arbejdede som oversætter af kulturelle koder. Og så kom den her lige pludselig, som staten jo var med til at bidrage. Vi har nogen, der hedder moderate muslimer, som kender den sande islam. Jamen, jeg tror også, at Isputria, de kender den sande islam. Og det kan godt være, der står en eller anden palæstinensisk flygtning med 7 års skolegang, der siger, jeg kender den sande islam, fordi jeg er moderat. Så står han over for en akademisk uddannet Isputria, som garanteret har læst Koranen på 20 forskellige måder, forfra og baglæns, og siger, at han også kender den. Altså, hvem vinder den dialog? Men det blev finansieret af staten, og det er der, jeg tror, problemet opstår. Og kommunerne. Og absolut kommunerne. Ja, ja. Da kommunerne fik integrationsindsatsen, ja, så anede de jo ikke, hvad de skulle gøre. Nej. Så siger man, okay, så ansætter vi nogle ressourcepersoner. Det, jeg ikke kan forstå, det er, hør nu her, hvis vi mener, og det er jo den samme målgruppe som andre, eller det er jo de samme, den venstrefløjen, som siger, dem, der kommer her til landet, din ressource, men kære venner, hvis de er en ressource, hvorfor kan de så ikke integrere sig selv? Mm. Hvis de vitterligt er en ressource, hvorfor skal vi så bruge, jeg ved ikke hvor mange penge på, at sige, det danske foreningsliv, som vi siger er så fantastisk og tilgængeligt, det kan I ikke finde ud af. Det må vi hjælpe jer med. Og komme ind på at få et fritidsjob, nej, vi er nødt til at lave lokale jobformidlinger ude i boligområderne. Når man gør det, hvad gør man så? Hvem laver så et parallelt samfund? Jamen det gør staten da, fordi de går ud og siger, I behøver faktisk ikke. Jeg ved, at Stationsby er et meget godt eksempel. Jeg spiller fodbold op i Hvidovre. Det ligger cirka 3 km fra Øre Stationsby. Godt, men nej. Nu kommer alle de og siger, I skal da spille fodbold i Øre Stationsby. For ellers kan I da ikke komme ind i foreningen. Og hvem er de? Nå, men der var for eksempel et projekt derude, der hed Blæksprutten, der sagde... Og det var sådan nogle af de der pædagoger, der sagde, at de har det svært. Det var kommunale, nogen, der var ansat af kommunen. Ja. Nu skal I spille fodbold i Avedøre Stationsby. I dag er det jo Danmarks Idrætsforbund, der gennem deres Get to Sport siger, I skal spille fodbold ude i boligområderne. Hvad gør du så? Du fastholder folk i deres værdifællesskaber. Det er jo ikke anderledes, end når den selv samme venstrefløj tordner løs på Gentofte Kommune, når de siger, at de ikke vil have... Jamen, I lukker ind i jeres millionærghetto. Nej, undskyld. Hvad bidrager I til i Vollsmose og Gellerup? I bidrager til alle mulige lokale projektmager. Og jeg har selv været chef for en boligsocial helhedsplan. Når vi skulle søge penge og fik afslag, kan I ikke lige skrive integration bagpå? Så det, du faktisk sidder og siger, Rami, det er, at det ikke er de frygtelige borgerlige eller den ganske almindelige menigdan, men der er simpelthen nogle offentlige embedsmænd og kvinder, som bevidst holder egentlig opsplittelsen. Absolut. K-
konstant. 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 Og de poster faktisk penge i at vedligeholde opsplitningen. Ja. Ja. Du kan jo sige, jamen, hør nu her. Der ligger en, om sikkert med al respekt for deres arbejde, der ligger en bokseklub lige midt i Vollsmose. De har rigtig mange palæstinensiske medlemmer. Dem bliver støttet af Danmarks Idrætsforbund. Fordi så kan de unge mennesker, så kan de dyrke idræt. Jamen, undskyld, lærer de andre at kende af det? Kommer de ud af boligområderne af det? Nej, de bliver jo fastholdt i boligområdet. Og ligger en fodboldklub midt inde i Gellerup. Og nu vil jeg godt, for nu kommer, om så må sige, ikke min kæphest, men min frygt ind. Fordi, hvem udnytter så, at de her grupper ligesom bliver fastholdt inde i de ghettoerne, udsatte boligområder? Det gør jo prædikanterne, ikke også? Ja, ja. Og måske mændene. Altså hele det religiøse, den religiøse magt, den islamiske magt, kan jo så rent faktisk udnytte, at de ikke kommer ud blandt os andre til sport fra børn af. Hvor man jo så ganske frygteligt kan konkludere, at det er rent faktisk kommunerne selv, der er årsag til, at vi får mere islam, altså ghettoislamisme, som jeg kalder det. Men de bliver jo gensidigt afhængige af hinanden. Ja. Fordi at, som du godt, prøv at se på alle de boligsociale helhedsplaner. De er ude i boligområderne. Hvis du går ind og googler dem, hvor mange kvindeprojekter er der ikke? Hvorfor laver de kvindeprojekter? Vi har selv haft det, den jeg var chef for. Også da jeg sad i ministeriet, har jeg været ude, i integrationsministeriet, har jeg været ude og besøge kvindeprojekter. Så kommer man ud og spørger, hvorfor laver I et kvindeprojekt? Jamen ellers kommer de her kvinder aldrig ud. Undskyld. Ja, men ellers, jamen, du ved jo godt, hvordan det er, fordi manden vil jo ikke have, de går. Nå, så fordi manden ikke vil have, de går, så laver vi simpelthen et projekt for kvindens skyld, eller for at tækkes denne her kultur, der er. Så kan kvinden få lov at gå rundt i sine egne cirkler, og når jeg må sige det, når jeg har været ude og besøge de projekter, jeg har aldrig set noget så nedladende. Så går man rundt, altså jeg var vidne til et projekt en gang, så sidder vi og spiser noget mad, så sidder der en socialrådgiver, som er ansat i den her helhedsplan. Hvad var hun? 27-28. Så sidder hun til en 50-årig kvinde, som sidder og spiser ris med en ske. Nej, spiser du ris med en ske? Jeg sad faktisk ud. Undskyld, hvad fanden er det, du har gang i? Nej, hvor spændende. Gør man det i Iran? Jeg var sådan helt, det ved jeg ikke, så kunne jeg ikke lade være. Det ved jeg ikke, det kan også være, at man gør det i Thy. Og hende der, hun sad bare og var sådan helt, hun sagde bare, nej, men hvad, jeg har også altid synes den iranske kultur var så spændende. Nå, fordi hun kan spise ris med en ske. Jamen, det jeg gjorde spændende. Det selv i Jordan, ja. Da vi var inde og spise på nogle irakiske små caféer, ja. Der fik vi sådan en ske. Og så kom jeg jo til, fordi jeg tænkte, det så ellers godt ud lige derovre, så fik jeg at vide, den muslimske kvinde, vi boede hos, nej, sådan gør man ikke. Du beholder dig til din egen del, ja. Fordi det andet er noget gris, ikke? Så tænkte jeg, jamen altså, der er jo en mening med det, det hele, ikke? Så, men det er jo også det, der, om så må sige, vi har fundet hinanden på. Det er den der, det groteske, ja. Billede, vi begge to har set, fordi jeg fra en helt anden front har været mange år i det og inde i de muslimske fællesskaber og har set dansken, hvis jeg siger, det er sådan lidt nedladende, men jeg har lyst til at bruge det, danskens tilgang til, hvordan vil jeg integrere folk, det er ved at behandle dem forskelligt. Ja. Hvor jeg, altså nogenlunde samtidig, kan man sige, der for 20 år siden, hvor jeg tænkte, at vi skal skulle gøre noget fra kvindebevægelsens side, slet ikke sådan tænkte, at man behøvede at gøre noget forskelligt. Vi skulle bare have dem med ind, ja. Blandt os andre i stuerne, og vi skulle lære hinanden at udveksle mad, eller hvad fanden man nu gjorde, ikke? Og snakke sex og ægteskaber og arbejde og alt det, man ellers gør med alle mulige kvinder altid. Ikke? Præcis. Og det gik jo fantastisk godt, og der er heller ikke, ved jeg, fra nogen, der har forstand på det, lavet noget tilsvarende. Fordi netop, at vi havde jo ingen penge, men pengene blev givet til de projekter,
du rent faktisk sidder og fortæller mig, har ødelagt alt. Og det er desværre ikke af ond mening jo, men der er aldrig nogen, så længe vi kan huske tilbage, der er kommet ind og sagt, hvad det her er helt forkert at gøre. Og hvorfor er der ikke det? Altså, jeg tror det. Altså, faktisk så tror jeg, der har været en eller anden konsensus om, at det er samfundets interesse eller det er samfundets opgave at integrere. Jeg skrev mit første debatindlæg i Politiken om det her i 2005. Overskriften var, og det gjorde jeg også. Det var sjovt nok. Indvandrere undervurderes. Jeg var ansat på Frederiksberg Kommune dengang i en integrationsafdeling. Mit budskab var, når du kan flygte 3.000 km eller rejse 3.000 km. Åbne en kiosk eller en pizzeria, hvad ved jeg, så kan du også godt finde ud af at integrere dig selv. Det er ikke samfundets ansvar at integrere dig. Hvis du er en ressource for det her samfund, som venstrefløjen jo siger, at de her nye spændende mennesker er, så kan du også godt integrere sig selv. Det var det folk, som min far, der kom til B&V, det var derfor, du spurgte mig, hvorfor jeg integrerede. Jamen det blev vi bare. Der var ikke nogen, der sagde, vi var særlige. Som min far sagde, ja, han kaldte dig perker, du har kaldt en anden fede. Jeg har måske også kaldt en, ja, det ved jeg ikke, det, i dag bliver man jo forbudt fuldt 100 år tilbage, jeg måske også kaldt en nære engang. Så vil jeg tilbage til, jeg blev kaldt til chefens kontor, da jeg havde skrevet det her indlæg, og sagt, hvordan kan du arbejde i en integrationsafdeling med den holdning? Det er meget sigende. Jeg var dybt chokeret, så siger undskyld. Mennesker, der har det svært, mennesker, der kommer fra den arabiske verden, der har det, mennesker, der kommer fra 20 forskellige lande, 21, hvis vi tager Palæstina med, har det svært. Hvad ved du om det? Altså Syrien, hvor min far kommer fra, ikke lige frem, fordi de betegner sig som en masse samlende gruppering, vel? Det er forskellige mennesker. Så vi har ikke behandlet den her gruppe. Det er en øjeblik, der siger vi, og det hører vi også til fra venterfløjen. Vi er nødt til at have en ressourcebaseret tilgang. Vi er nødt til at tale til dem som individer, ikke som muslimer. Åh nej. Men lige pludselig, når vi snakker diskrimination, jamen det er jo fordi, de muslimer, de føler sig diskrimineret. Ja, fordi vi har jo aldrig nogensinde behandlet russere sådan. Nej. Vi har aldrig behandlet polakker. Nu har vi rigtig, rigtig mange polakker. Præcis. Fra Letland, Litauen, Thailand eller lignende. Der har vi jo aldrig sådan. Jamen de har, hvad er det, de, hvilken religion? Det kan være katolikker, eller det kan være hindu fra Indien. Det kan være, ja, alle mulige. Det har vi jo aldrig sagt. Det er jo fordi, de er. Så er det sådan en hellig ko, og den spiller jo ind på rigtig mange parametre. Altså, lige tager den, som jeg har snakket om så mange gange før, fordi jeg synes, det er helt grotesk. Altså, som jeg sagde, ghetto sport under DIF. Folk, der kommer fra den arabiske verden, er ikke bekendt med foreningslivet. Hvor ved DIF det fra? Det at være medlem af en forening, det er, at man går til træning. Altså, jeg er formand i en forening. Folk kommer til træning 2 gange om ugen. Jeg har aldrig set deres forældre, selvom de er danske, til en generalforsamling. Der sidder vi med mig. Det er ganske hyggeligt. Og så går de hjem. Det spurgte jeg engang min far. Da du gik til brydning i Syrien dengang, hvordan foregik det? Jamen, vi gik til træning 3 gange om ugen, og så gik vi hjem. Nå, okay. Hvor er forskellen? Så siger jeg, kontingentbetaling. Jamen, vi betalte en kontingent. Nå, okay, der var så heller ikke en stor forskel. Så går de ind og siger, jamen, de kender ikke en generalforsamling, det der med vedtægter. Ej, men hvor mange deltager? Altså, det er jo ikke for sjovt, at de tit siger, at vi mangler frivillige. Det er, fordi de ikke gider at gå til en generalforsamling. Men det er åbenbart, så accepterer vi, hvis du er araber, så har du svært med foreningslivet, så må vi hjælpe dig. Den anden ting, vi også bare partout accepterer, fordi man er muslim. Nu er vi lidt tilbage til en af dine kæpheste, som også er en af mine, som jeg har skrevet rigtig mange år. Hvorfor er det, vi alt for mange år har haft berøringsangst over for, at muslimske piger, eller piger af muslimsk eller arabisk herkomst, de må ikke blive kærester med danske mænd. Så ved jeg godt, der er nogen, der springer ud og siger, se, jeg er gift med en dansk mand. Nå ja, men hvor mange kærester har du haft gennem gymnasiet? Og når jeg synes, det er vigtigt, fordi vores kæresteforhold er også det, der er med til at danne os som partner i fremtiden, så kan det godt være, nej, se, nu er jeg gift med en dansk mand. Nå jo, men hvis du ikke har ligesom prøvet at blive dannet i et parforhold, så kan du lige så godt underkaste sig en dansk mand, som du kan underkaste dig. Det jeg synes, der er vigtigt, fordi nu er vi jo kommet dertil, hvor vi siger, men det er en fatal fejl at have behandlet muslimerne på den måde, de blev behandlet. Ja. Det har de selv, eller ikke dem selv, for det er de, ikke fordi de har været ubevidste om det, men de har lavet stå til i hvert fald og sagt, og dem der så ikke har lavet stå til, de er selv brudt ud, og de bare integreret sig. Ikke? Resten har lavet stå til,
og det har, om så må sige, hvis vi skal kalde de islamiske magthavere, draget nytte af, at de er blevet holdt dernede, ja, og derinde. Det, der så også sker, var så småt i gang, også fra nullerne og især op til nu, er jo så, at de islamiske magtmænd og kvinder også drager nytte af det her og siger, jamen de skal blive derinde, fordi det er jo sådan, vi har magten med. Det forfærdelige, der så sker, er jo, at vi nu... Jeg taler ikke om Dansk Folkeparti og Nye Borgerlige, de siger meget rigtigt, men vi har fået en ekstrem højrefløj, som i mine øjne ødelagde meget af det, jeg har arbejdet med i alle de år. Og så nu, hver gang, det var derfor, jeg provokerede dig i starten og siger, er du integreret, fordi du havde Rami Susu. Recep, Rami, det er det første, der sker. Det aner ikke, om du er muslim, eller du kan stemme på Nye Borgerlige, eller hvad du er. Bare det, du hedder Rami Susu, så skal du hjem, ikke? Og venstrefløjen siger, ej, hvor er det synd, altså for alt, ikke? Ja. Og det er den, altså den anden, ved vi er der, den betyder jo ikke noget for alt, for det, vi sidder og snakker om integration. Det er jo hele den her store masse af midter og venstrefløj, og jo egentlig også mange borgerlige, altså det har jo ikke så meget med partifarve at gøre, det har noget at gøre med, men det er nok mest sådan lidt venstreorienteret. Det er i hvert fald ikke liberalt. Nej, altså det er jo helt, altså det er jo hele diskursen. Altså jeg har egentlig aldrig rigtig brudt mig om den der diskurs. Da jeg var folketingskandidat for det konservative 2007, der blev også ringet op af en avis, der sagde, jeg tror det var Kristelig Dagblad, men altså, hvor er det fantastisk, at du stiller op til folketinget. Du er en stor rollemodel. Så siger jeg, hold nu op med det der. Jeg er da ikke en rollemodel. Skulle min far ikke være i stand til? Kan man ikke høre, hvad man siger? Fordi min far fra Syrien, så er han ikke i stand til at stimulere mig. Det er der i særdeleshed at se ned på andre mennesker. Hele den rollemodelsindsats, som Integrationsministeriet og senere Undervisningsministeriet kørte, hvor man hævde nogen ind, som havde anderledes klingende navn, men de havde klaret at tage en uddannelse. Hvad er det for noget pjat? Selvfølgelig kan de da klare at tage en uddannelse. Det må vi da forvente. Hvis vi mener, det er en ressource, så skal vi have lige så store forventninger til dem. Men samtidig, så rammer hammeren også dem på samme måde, som det vil ramme alle mulige andre. Det er derfor, jeg har det sådan lidt med alle de der forebyggelsesindsatser. Åh, nu skal vi ud og forebygge, fordi de kommer fra nogle hjem, som ikke kender de kulturelle og sociale kloder. Nej, ved I hvad, venner? Så må I lære dem. Eller så må I flytte et andet sted hen. Og det er ikke engang særligt borgerligt. Det var Ishøjs daværende borgmester, Ole Madsen, der i 1988 sagde, skik følge eller land fly. Fordi der var kommet så mange gæstearbejdere, der havde bosat sig ud i Ishøjplanen. Han blev sablet ned af det socialdemokrati, som i dag har adopteret Dansk Folkepartis politik. Simpelthen. Det var også der, hvor jeg selv begyndte at blive vred på mit eget parti. Fordi nu er det jo så genopstået som det gamle, ægte socialdemokrati. Præcis. Men det var de ikke der. Og de var meget berøringsangste. Ja. Det kalder vi det jo, og vi ved jo alle sammen, hvad det betyder. Men det... Vi har jo slået fast nu, at det er sådan set dem selv, sammen med den berøringsangste kommunalpolitik, statslig politik, der har gjort, at integrationen har fejlet. Det er der mange, tror jeg, der vil give os ret i. Og sige, jamen det har I ret i. Jamen det tror jeg faktisk ikke, der er. Det må vi så håbe. Nå, men hvis du nu lige kigger, altså, og det er jo så en af mine helt store kæpheste, det jeg synes, der er interessant, selv i 2001, som der er mange, der siger, det var der Dansk Folkeparti bragede ind, ikke? Integrationsindustrien fra 2001 er jo gået sådan her, og så praler man af, at vi har fået stoppet tilstrømningen til Danmark. Hvorfor er udgifterne til de mange integrationsprojekter ikke blevet proportionelt faldende med de stramninger? Jeg kan ikke forstå, at der ikke er et parti, som når de snakker udlændingestramninger, der siger, nu skal vi en gang for alle rydde op i integrationsindustrien. Men det har du ret i. Du har ret i, at tallene taler deres eget tydelige sprog. Det vi skal vide nu også er jo, som jeg også var lidt inde på før, at der er kommet flere. Ja. De børn, der var børn midt i nullerne, de er blevet voksne og deltager i debatten. De er født her, de bliver veluddannede, går i skole og blander sig i debatten.
og protesterer også, om så må sige, medprotesterer også mod, at I skal ikke blande jer her, hvor vi bor. I skal ikke blande jer i min muslimske identitet. Og det er jo der, vi ser et af hele det der integration, og det er det, jeg siger, der, jeg synes, der er lidt flere, der forstår det her problem. Og det siger regeringen også, den har fejlet 40 år. Det vi så også ser, er, at vi ser en stigende modstand mod, at vi blander os. Altså, vi forventer, kom nu ud i vores samfund. Fordi de ligesom siger, jamen, vi har vores identitet, som er islam, I må ikke blande jer. Vi har jo langt flere moderate islamister, end de har i hjemlandet nu. Der er langt flere kvinder, der har tørklædet trukket fuldstændig sammen, end i hjemlandet. Det beretter de jo alle sammen om. Så der er jo nogen fra deres egen have, der er interesse i, at vi snakker integration også, men bare på deres præmisser. Præcis. Og det er der, hvor jeg oplever venstrefløjen, også nogle borgerlige, komme ind og give dem ret og sige, vi kan ikke forlange integration, som vi gør med polakker, russere, thaier og alle mulige andre. Nej, det skal være på deres præmisser. Det skal være at respektere deres kulturelle identitet, deres religiøse identitet. Og det er egentlig der, jeg synes, det brænder allermest. Jeg kunne ikke være mere enig med dig lige på det punkt. Og som jeg har også advokeret for flere gange. Hvorfor er det hver gang, der er nogen, der skal sige, videnscentre, partier, skal sige, nu går det godt for integrationen. Prøv at se på uddannelse, og prøv at se på beskæftigelse. Det kan jeg ikke forstå, man kan hæve det, er indikatorer for integration i et land, som har slået sig op på sammenhængskraft og medborgerskab. Jeg vil stadig våge den påstand, så længe vi har en voksende befolkningsgruppe, som insisterer på at leve i deres eget værdifællesskab, som insisterer på, at deres piger ikke må gifte sig med de andre medborgere, så får vi modborgere. Og det er ikke modborgere, fordi den danske befolkning ikke vil have noget med dem at gøre. Nemt, det er da helt vildt mærkeligt. Jamen, vi er diskrimineret af den danske befolkning, vi er diskrimineret af politikerne. Hvem er det, der diskriminerer? Hvem er det, der diskriminerer, når siger, lille Fatima må ikke blive gift med Viggo? Uden det, eller det siger, uden, så siger de, siger de selv, haram, det siger islam. Det siger islam, jamen, siger de så. Men det er da fint. Så skylder I også svar på, hvordan vil I så styrke den her samme. Altså de selv samme mennesker siger jo, islam er forenlig med Danmark. Ja, fint nok. Jamen, vi accepterer den præmis. Det accepterer vi. Hvis islam er forenlig med Danmark, burde der jo heller ikke være et problem, at Fatima kan gifte sig med Viggo, uden det bliver haram og æresdrab, og jeg skal komme efter dig. Men det er jo et problem. Det er jo ikke et problem i første generation kun. Det er jo heller ikke et problem i anden generation. Selv vores muslimske politikere bliver jo også gift med folk af muslimsk herkomst. Færdig. Det må de jo så sige. Det er okay. Så skal de bare ikke sige, at vi ligesom er, om vi er en stor samlet befolkning. Nej, fordi med jeres handlinger viser I jo, der er en forskel. Et land med flere folk. Ja. Som Birgitte Kosovic så smukt sagde. Præcis. Og så må man jo bare sige, det er jo jeres tilgang. Jeg er så træt af at høre på kvinder i debatten og i Deadline, og hvor jeg ellers hører dem stå og sige, jamen hør nu her, hvad forlanger I jeres? Se hvor veluddannede vi er. Og Lars Løkke stod også og sagde, se hvor veluddannede de her muslimske kvinder er. Jamen, hør nu her, det kan da godt være, men de er åbenbart ikke veluddannede nok til at finde en mand for der. Du skal ikke fortælle mig, at fordi du er fattig med at have gået i gymnasiet, at du aldrig nogensinde er blevet forelsket i en dansk mand. Eller en dansk dreng. Så kan det godt være, at ikke bliver gift med ham. Men du må heller ikke være kæreste med ham. Hvad er det for noget? Jeg vil godt stille dig et spørgsmål, fordi nu skal vi snart til at runde af. Det er vi så også blevet enige om, at der er faktisk et land med flere folk. De vil ikke selv. Nej. Tror du, vi kan bevare et velfærdssamfund som i dag i en fremtid? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, det knækker på et tidspunkt.
Jeg tror, hvis vi ikke snart, og nu ved jeg godt, der vil sidde mange derude, jo, de uddanner sig og de alt det der. Men det har de jo gjort, altså det der med, at kvinder af muslimsk herkomst, de uddanner sig, det er jo en gammel historie. Det er jo ikke en, der opstod i 2018 eller 2020. Det har man snakket om i flere år. Men så længe man opretholder diskursen med, at fordi du kommer fra den arabiske verden, så kan du ikke klare dig selv. Så skal staten hjælpe dig, uanset hvor veluddannet du bliver. Så skal der oprettes lokale jobformidlinger, fordi du hedder Mohammed og bor et eller andet sted i en såkaldt ghetto, så kan du ikke finde ud af at gå ned i Rema og søge dit job selv. Så har du en omkostningsbyrde, som ikke bliver mindre. Og der frygter jeg på et tidspunkt, at nogen vil sige, altså nogle af de her, det er jo altså tredje generation, der skal hjælpes igennem. Ikke? Det er nogle gange fire. Ja. Der frygter jeg på et tidspunkt, at der vil komme en så stor splittelse mellem to befolkningsgrupper. Ja, fordi det, jeg synes, der er vigtigt lige at få føjet til, før vi, jeg stiller dig mit sidste spørgsmål, det handler jo også om, at det vi har set, jo mere, om så at sige, de er blevet undskyldt og beskyttet, så kommer der jo aldrig en virkning uden en bivirkning. Og bivirkningen har jo været en meget radikal fløj. Der er simpelthen et had, der er vokset op mod de her ganske almindelige mennesker, som så er muslimer. Ja. Og det handler jo om, at hvorfor skal de have de boligerne? Hvorfor skal de beskyttes? Hvorfor skal de ikke i arbejde? Så det er jo, forstå mig, der er jo en del, at som siger, at det kan simpelthen ikke være rigtigt, man ikke behandler folk ens. Ja. Og der er så vokset en modstand, som så nu er blevet omsat til noget politik, som jeg kan sige, men altså, den er også nødvendig for at få råbt op om, hvis vi ikke skal blive ved med at lave den samme fejl igen og igen, fordi det bliver gjort over hele Europa, især i Sverige, er det værst, ikke? Norge, så bliver gjort over hele Europa. Undtagen for eksempel i Canada, altså, selvom man roser Canada, men der er det, I skal ud og arbejde, vi overhovedet ikke have de der fattige, der bare, dem vil de sgu ikke have. Men de har jo ikke et velfærdssamfund, vel? Det er jo, så det er der, man kan sige, der kan man sagtens, for der kan du bare dele folk op, man er, ligesom når du går i New York, fuldstændig opdelt. Det var derfor, jeg stillede spørgsmålet. Det er det sidste, jeg vil spørge dig om. Hvad vil du sige til regeringen, hvis du blev kaldt ind som ekspert på hele det her område, vi har talt om? Hvilke råd vil du give? Du kan jo sådan set også give en relativ partinystifter, Lars Løkke, et råd. Det var der, vi lærte hinanden at kende jo. Altså for det første, så er jeg ekspert. Og jeg er ikke ekspert, fordi jeg hedder Rami. Jeg laver også lidt sjov. Jeg er ikke ekspert, fordi jeg hedder Rami. Jeg er faktisk i modsætning til mange af de politikere, meningsstandere. Men de spørger om dit råd, Rami. Ja. Hvad vil du svare? Jeg vil sige, forudsætning for et velfærdssamfund, det er en social kontrakt befolkningen imellem. Og hvis denne er social... Og hvad går den ud på? Ja, men det er der til... Bare tre korte. Der skal være tillid mellem befolkningsgrupperne. Og det er der jo så ikke, hvis vi ikke kan gifte os med hinanden. To, vi er nødt til at have en ressourcebaseret tilgang, som venstrefløjen snakker om. Det betyder, at vi skal rydde op i denne integrationsindustri. For jeg skal stole på, som individ, som borger, at det, der bliver brugt af penge ude i boligområdet, det hviler de på folk, der ikke kan klare sig selv. Og at den medarbejder ikke sidder der, fordi han skal have forlænget sin 3-årige kontrakt med en eller anden kommune. Og det er jeg mange eksempler på. Og det ved politikerne også godt. Jeg vil sige, ryd op i det. Og det tredje råd, drop nu den der massebetegnelse. Hvis folk ikke kan opføre sig ordentligt, så har det en konsekvens. At man uddanner sig, det er en forventning, vi har i et samfund, i et velfærdssamfund. Det er ikke flot, fordi du kommer fra Palæstina og tager en uddannelse. Nej, det forventer vi, hvis du borger i det her land. Og hvad med islamismen, den voksende islamisme ude i ghettoerne? Hvad vil du så råde dem til? Mit råd det er, at man stopper alle de særindsatser og boligsociale helhedsplaner, der er ude i boligområderne. Bryder de lukkede værdifællesskaber og siger, at du må godt lave indsatser. Det er ud af boligområderne, venner. Man skal lade være at tale om boligområderne, som om det var en lukket boble, at det er små lande i landet. Så længe man gør det, men det er også svært, fordi du er oppe imod nogle boligselskaber, som har de her helhedsplaner, men de er jo også konkurrenter, så selvfølgelig kæmper de om de her midler. Så der vil jeg sige, der bør politikerne gå ud, og så skal der bare ryddes op i den industri. Når vi får brudt den, og vi siger, at Gellerup
er ikke en lille ø i Aarhus. Nej, det er et folk, der lever på kryds og tværs med resten af byen. Så tror jeg, vi kommer langt. Og så tror jeg, at den her sociale kontrakt mellem befolkningsgruppen i Aarhus, den bliver stærkere. Og så er der en god chance for, at vi kan bevare et velfærdssamfund. Jeg vil sige tusind tak, Armin. Tak fordi du var sammen med mig.